Så vi så faktisk lige nu i klassen, ikke også? Og læreren, han står deroppe. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Det var ham der, det var det der! Så. Okay, så vi kan se, så er læreren faktisk meget, meget sur nu. Og jeg ved ikke, hvad der sker for ham. Men han står og skriver et eller andet. Vi har flader og areal. Og rumfang. Længde og bredde og rumfang. Og ja. Det skal vi ikke prøve at række fugt til læreren. Okay. Hej lærer. Lærer, kig lige. Lærer. Okay, men han er simpelthen alt for dum til at vide, hvad vi laver. Men jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, vi er klogere om læreren, mig og i den her. Men nu bliver vi nødt til at stoppe den her YouTube-video, for han kommer fuldstændig og smadrer, så vi kommer på hospitalet. Ja, han har taget min ideal lektier. Ja, vi ses.